På søndag handler det selvfølgelig om, at jeg har fokus og kontrol hele vejen igennem, for det bliver ikke en let dag derude, det er der ingen tvivl om. Jeg kommer til at skal presse hele vejen igennem, så jeg skal have fokus og kontrol hele vejen. Før race nu, og det eneste det handler om, det er bare lige at lave nogle enkelte korte træningspladser lige for at få kroppen tunet til det sidste. Så er det bare at sørge for at spise. Den, der spiser mest, er den, der vinder i morgen. Come on. Come on. Men det har været en god dag i dag. Jeg havde desværre en lidt dårlig start på svømningen, men fik kæmpet mig godt ind på cyklingen og slår faktisk course record her med 4 minutter på cyklingen, Chrissy Wellingtons gamle tid. Så det er jeg rigtig glad for, men det koster nok også lidt på løbet. Sådan 5 uger efter Hawaii, så kunne det godt mærkes, at den sad lidt i benene. Så jeg er glad for min performance i dag. Jeg slutter med en podieplacering, og nu er det tid til noget off-season, så 2013 er rundet af med manér. Næste år så bliver det helt vildt, det kan jeg godt love jer for. Men altså en tid under 9 timer i dag, 5 uger efter Hawaii, det kan jeg kun være tilfreds med.